Vi står her. Det er jo fuldstændig... jeg er jo speechless. Det er noget med at Bubbe, han tager røret i morges, ringer. Alto. Vi får en tid kl. 1. Rammer en eller anden fyr, der er helt klar. Det ender med, at vi står og smager Alto direkte fra tønderne. Årgang 2010 almindelig Alto. Alto PS 10 og 9 fra tønderne. Da vi så er på vej til at gå, så vi vil godt købe en flaske. Og det ender så ikke med andet, end at vi bare får slået den her i hånden og siger: I gode kunder, værsgo. Det er 08 Alto PS. Det er jo lige frigivet. Det er fuldstændig... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og det er uden at det er en gave. Det er en gave, ja. Det er en gave. Der er ikke noget. Ingen betaling. Vi tager ikke kort her jo. Man skal bare være god kunde. Ja, det er lukket. Slukket. Du vender tilbage næste år. Alto er by far min yndlingsvin lige nu. Jeg kan godt afsløre. Det er det lukket for.